Kim, først og fremmest velkommen til B93. Tak for det. Kan du fortælle lidt om din motivation for at tage jobbet her i B93? Og hvorfor lige B93? Ja, jamen hvorfor ikke B93, skal jeg så vende rundt og sige. Det er jo en kæmpe motivation for mig. Der er en klub, som har gjort det rigtig godt de senere år, i forhold til Thomas, der har været der og bygget et godt fundament. Det her er jo en historisk klub, traditionsklub. Det emmer jo af fodbold, når vi går ind i bygningen her, hvor vi sidder i. Så på den måde var der egentlig ikke noget tvivl, da muligheden opstod. Så handlede det for mig egentlig bare om at blive enige med klubben om, at det var det rigtige match. Så. Ja, kan du fortælle lidt om, eller beskrive dig selv lidt som træner, og også din baggrund? Altså, jeg ved, du har været U19-træner for Vejle og for OB, ja. Og senest har du været på Færøerne. Ja. Hvad kan jeg sige, det er jo, jeg har levet af at træne fodbold siden 2010, og det vil sige 12-13 år har det været min job. Jeg havde 6,5 år i Vejle, hvor jeg både var U19-træner, jeg var U17-træner over en periode, har været assistent på første division over flere omgange også. Så kom jeg til OB, som lå lige baghånden af, hvor jeg bor, og var der 5,5 år på U19-holdet, og har ja, blandt andet været med til at vandt det danske mesterskab i U19 for et par år tilbage med Robin, som var tidligere 93'er, som vi købte, da jeg var der. I den periode havde vi også Milan Silva over til et prøvetræning. Og så i januar fik jeg en mulighed for at komme til Færøerne til HB Thorshavn og var deroppe indtil jeg blev afskedet i maj måned. Så jeg havde sådan 4-5 måneder deroppe. Ja, hvad gav det her rutine? Fik du lige pludselig noget seniorerfaring? Ja. Hvad kan du tage med derfra som seniortræner lige pludselig? Jeg kan i hvert fald tage noget erfaring i og dels være i udlandet og en klub, som er en stor klub deroppe og en traditionsklub deroppe også, vant til at vinde mesterskaber. Alligevel var det også en ung trup, så truppen minder egentlig meget om den, der er her i 93. Lidt ældre trup deroppe, men en masse unge spillere. Så på den måde så har jeg noget erfaring fra den del til at kan tage med videre her. Hvordan vil du beskrive niveauet inde på Færøerne kontra i Danmark? Ja, det er så svært at sige. Jamen niveauet er meget blandet i den bedste række deroppe. Der er 10 hold i den bedste række, og jeg vil sige, de to bedste hold er måske niveau første division. Og så er der 3-4 klubber, som svarer lidt til anden division, måske i toppen af tredje division, og så bliver det ellers, kan man sige, dårligere og dårligere måske. Bunden er måske noget Danmark-serieniveau i forhold til den del, så det er meget blandet. Der er mange hold, som står meget lavt og forsvarer ned i eget felt, og kan man sige, der er nogle vejr- og vindforhold deroppe, som er lidt anderledes i forhold til Danmark. Så det var en spændende periode, men selvfølgelig også en lærerig tid, selvom den var kort. Så du er vant til meget af det vind, vi har tit ude på træningsanlægget, det siger jeg da ikke. Den vind her, det var ingenting i forhold til, hvad jeg har prøvet deroppe i hvert fald. Så, altså, vi spillede kampe deroppe, hvor man i Danmark på ingen måde ville spille kampe i hvert fald. Så det har vi prøvet lidt af det. Okay, med dit kendskab til truppen. Jeg ved, du har set et video fra foråret her, men hvad er ellers? Jamen, mit kendskab er egentlig sådan lidt blandet. Jeg har jo igennem mine erfaringer fra Vejle og OB, har jo mødt en del af de her spillere måske på vejen, da de har været lidt yngre på 17-19 niveau, enten i 93 nogle gange, når vi har mødt dem i træningskampe, eller nogle af dem, der kom til fra nogle af de andre københavnske klubber. Så der har jeg spillet imod dem, kan man sige, hvor jeg har været træner. Jeg har fulgt jeg nåede at se den sidste kamp i foråret mod Hillerød, ikke fordi det var den bedste fodboldkamp, men den nåede jeg trods alt at se. Jeg har set en del video i løbet af foråret også, og så har jeg, mens jeg var i OB, blandt andet scoutet en del herovre, hvor vi, kan man sige, kiggede efter ungdomsspillere i B95, fordi man har gjort et fantastisk stykke arbejde, og fulgte Robin dengang i halvanden, to år måske, så der har jeg jo set rigtig mange af de årgange, som har været med omkring Robins årgang med 01, 02, 03 årgangene blandt andet, som er jo en stor del af dem, der er omkring holdet nu blandt andet. Så jeg kender egentlig en del til spillerne, sådan, uden at have dem ind under huden selv,
Så det glæder mig til, at det var rigtig dejligt at være i gang med det i dag. Og nu går vi ind i en ny fase i klubben med deltidssetup. Hvad tænker du om det, og hvad tror du, det får betydning også? Ja, det er klart, at det bør give os en langt bedre fordel i forhold til det træning, vi kan lave. Vi får spillerne ind friske om morgenen, og de kan enten være på arbejde eller studier eller noget. Så kan man sige, at vi får spillerne på det klart bedste tidspunkt af dagen. Vi har alle muligheder for at kan lave endnu mere træning, endnu mere kvalificeret træning. Og spillerne kan blandt andet styrketræne langt mere i forhold til, at vi har mulighederne for det her om formiddagen. Vi kan med det setup, vi har med alle de dygtige trænere, der er både omkring førsteholdet og U17-19, kan vi være en 5-6 trænere på i træningerne og gøre, at vi kan lave endnu mere individuel træning på enkelte af spillere også. Så kan man sige, at vi får langt større muligheder for at udvikle de enkelte spillere. Og det skulle også gerne gøre sig ud i, at vores hold gerne skulle blive bedre. Det er klart, at vi kan ikke bare lige på en dag se en mærkbar forbedring, men vi skulle gerne over tid kunne se, at vi udvikler os og rykker os som klub og som hold. B93 er jo kendt for at udvikle talenter, og hvad er dine tanker omkring fortsat udvikling af talenter, og hvor langt ned vil du spotte? Vil du selv holde øje med talenterne i klubben? Ja, men der er ingen tvivl om, at jeg har haft min gang i akademiverdenen og har noget erfaring fra både Vejle og specielt OB, som var OB og en af de førende i landet i øjeblikket på rigtig mange årgange. Så er det klart, at jeg vil holde øje med, hvad der sker i klubben. Jeg vil også involvere mig nedad til, og det er også min opgave at komme med al den erfaring og input, jeg har fra de miljøer, jeg er været i, og kan give noget videre. Jeg er også meget bevidst omkring, at der er lavet et fantastisk stykke arbejde her i foran, og et akademi, som er meget velfungerende og som er meget anerkendt rundt i landet i Danmark. Og det kan man også bare se i kraft af de to spillere, der røg videre til ligamiljøer nu her på U17-niveau. Så kan man sige, jeg vil følge det, jeg vil også se træning, jeg vil også se ungdomskampe her på 93. Og så klart, at vi skal også have spillere med op i vores træninger for at se dem kan man sige, på næste niveau ved os. Og vi er også bevidste omkring, at vi er et sted i fødekæden, hvor vi ikke bare kan holde på vores spillere selv. Så på et tidspunkt så er der jo nogle af vores spillere, der bliver så gode og attraktive, at de skal videre. Og det er en del af vores klubs udvikling og filosofi, så det skal vi blive ved med i forhold til den del. Og så skal vi jo bare udvikle de næste talenter. Yes. Og nu er der jo en lille måneds tid til første turneringskamp. Hvad er det vigtigste at få pudset her nu? Hvordan synes du, vi står der? Først og fremmest havde vi jo første træning i dag, så kan man sige, det var godt for mig at ligesom se spillerne i levende liv. Og lige nu handler det om at komme i fodboldform igen. Det er klart, de har haft små 14 dage, 3 ugers pause her. Og de mister ikke ret meget formæssigt på den periode, så vi skal bygge stille og roligt videre. Og så har vi 4 træningskampe til at få pudset nogle ting af, og vi i træningsteamet skal have set alle spillere ind. Vi har også lidt prøvespillere ind og noget i øjeblikket, så det handler egentlig om at få set, hvem er det, der står stærkest til når turneringen starter 6. august i Skive, men vi har også en pokalkamp et par dage før, som er lige så vigtig i forhold til vores klub og udvikling på den del. Ja, hvad er det, gør der tanker omkring måden, vi spiller på og udtrykket? Er der noget, vi skal ændre, eller hvad tænker du der? Nej, man kan sige, vi kommer til at justere en lille smule. Spillestilen bliver den samme, og udtrykket skulle meget gerne være det samme i forhold til, at der er nogle nedskærme ting i 93, som man er meget velkendt for. Vi skal stadigvæk frem over banen, vi skal højt over pres modstanderne, og vi skal være fremadrettet i vores pres. Så vil jeg gerne justere en lille smule, at vi kommer til at spille en lille smule mere direkte, så det ikke bare bliver for meget at spille rundt med bolden, men vi skal også hurtigst muligt op til modstanders mål. Men det er klart, at der bliver nogle små justeringer hen ad vejen, og det handler dels om, hvad er det for nogle typer, vi har i truppen, og hvordan kan vi gøre. Og så skal vi jo, først og fremmest, så bør vi jo måle på, om vi vinder om lørdagen, når vi spiller, i forhold til den del. Og der skal vi selvfølgelig, det skal vi gøre. Og noget af det, jeg har udtalt, er også, at vi skal have en langt bedre hjemmebane, end vi har haft. Og det starter med, at vi får flere sejre på hjemmebane. Fordi at
statistikken så ikke så god ud på Østerbro Stadion, i hvert fald her i den seneste sæson, så den skal vi ændre på. Og de kommer også i kraft af vores udtryk. Ja, og det leder mig hen til min næste spørgsmål. Hvor meget glad er du til at få Østerbro Stadion som hjemmebane og foran fanklubben, som er meget livlig der? Ja, jamen det glæder jeg mig rigtig, rigtig meget til. Nu den sidste kamp jeg så, eller den kamp jeg så, var jo desværre ikke på Østerbro Stadion, så det var en hjemmekamp, det var på Sundby Idrætspark. Men der kunne jeg også godt se og høre nogle 93 fans, så det glæder jeg mig rigtig meget til. Nu er jeg selv på Østerbro Stadion i går, og lige se forholdene og sådan se rammerne først og fremmest. Og vi har jo et fantastisk stadion, som vi skal udnytte. Og jo flere tilskuere og fans vi kan få på stadion, jo bedre er det jo for spillerne, jo bedre kan vi præstere, det er ikke nogen tvivl om. Men vi er også meget bevidste omkring, at jo bedre vi spiller, og jo mere vi underholder, jo flere vil der også komme. Så klart, taber vi og spiller vi dårligt, så har jeg også en forståelse for det. Så er der jo nogen, som bliver væk nogle gange. Så vi skal underholde og sørge for, at der kommer nok sejre til, at der kommer endnu flere på stadion. Og aller sidste spørgsmål nu, Kim. Hvad ser du mest frem til her nu? Og lige nu ser jeg frem til træning i morgen, fordi at det er det, der er det næste på planen, kan man sige. Og så ser jeg jo frem til, at vi har en første træningskamp på tirsdag i næste uge mod Hvidovre. Et er at træne, men det er jo altid kampene, som vi ligesom ser frem til i løbet af en uge. Men ser jeg frem til at møde, kan man sige, nu har jeg mødt rigtig mange fantastiske mennesker i klubben de sidste 14 dage. Nu har jeg set frem til at møde spillerne. Og nu glæder jeg mig egentlig til at møde resten af de folk, jeg mangler. Jeg glæder mig til at møde fansene, når vi kommer i gang med kampe. Og så er det jo, kan man sige, lige nu kigger vi jo frem mod turneringsstart. Men der er trods alt lige en måned til nu. Endnu en gang velkommen til. Tak for det.